børn er super nuttede. Indtil de ikke er det mere. Lad os være stille. De gør en så dejligt træt. Den her far, man har brug for en pause. Derfor viser vi film for hele familien hver fredag. Slap af og se andre skabe sig tossede. Hvad går du dog af dem? Au! Hvad er det med den unge og fjerne? Vi aner det ikke. Vi får ham testet. Film for hele familien hver fredag i december på TV3.